Jeg sidder her med Herman, vi er taget ind til byen, og det har han jo ikke prøvet før. Ikke kun med os, men han er ikke vant til det. Han er 4,5 måneder gammel, ikke? Og det jeg gør nu, det er, at jeg har egentlig sat mig her på et hjørne. Der er sådan en hundekrog heroppe, så der lurer mig, om der ikke også har stået hunden her. Det jeg gør, i stedet for at vade rundt inde i byen, vi har jo set, at der han godt kan gå rundt sammen med vores hunde, og han kan godt gå pænt, og han kan også alle de her ting. Men det, som han egentlig skal opnå, det kan han godt. Men at tage ham med ind i byen er en alt for stor stimuli til at starte med. Hvorfor har du så taget ham med herhen? Jo, det har jeg, fordi at det jeg gør, det er, at jeg går fuldstændig tilbage i træningen. Helt tilbage. Alt det, du godt kan, skat, det skal du også kunne med de stimuli, der kommer nu. Det her er en gågade, hvor der er ikke så travlt, men der sker noget alligevel. Og det jeg vil, det er, at jeg vil have ham til at egentlig bare sidde her. Jeg nuller ham her på brystet. Det kan de super godt lide. En gang imellem, så får han lige sådan en godbid her, bare for at være her. Og han skal have lov at scanne. Vores hunde skal simpelthen have lov at scanne. Det der med, at det er, vi siger, men det fungerer hjemme i haven, og det fungerer hjemme hos jer, Henrik, og det fungerer hjemme i skoven, og det fungerer med jeres 5, 6, 7, 8 hunde, uanset hvor mange I hiver op af hatten, og mennesker og alt det her. Men nu kan jeg se alle de her mennesker, der egentlig bare går forbi. Han skal have lov at scanne det. Og det betyder, det er, alfa og omega er, at når vi træner, og når vi går videre i træningen, så er det, det her kan han jo også derhjemme, det er jo easy peasy, men nu er stimuli skruet så meget op, der er så mange mennesker, der går forbi hele tiden. Jeg kan se 8-10 stykker den vej, og der vil hele tiden komme nogen nu her. Der er en, der kommer gående, med, hvor det slider hen ad jorden med skoene. Alt det skal han jo lære. Der kommer en barnevogn rullende nu her, lige om lidt. Så kan I se, der også kommer en barn. Nu ser han den, og kigger, hvad det er. Og det der, det er rigtig, rigtig meget. Så jeg nuller ham bare her. Jeg holder ham ikke. Jeg nuller ham bare. Ja, og så er der en godbid en gang imellem, ikke? Og det ved han. Og det vil sige, at det kan betale sig for ham at egentlig sidde her bare og scanne og se mennesker. Det betyder jo ikke, at det er, at vi skal traske rundt med ham. Fordi det vil vi ikke få succes med til at starte med. Men det her, det er det, man gør først. Og så skal vi nok komme videre med, at det er, at Josh går rundt, når han ligesom har det her. Nå, der er ikke noget med de der. Det kan betale sig at sidde og kigge på dem. Og det er det første. Så når vi går i gang med træningen der, så lad være gå for hurtigt frem. Vi er langsomt travlt. Jeg ved godt, at vi alle sammen gerne vil opnå det hele på den halve tid. Og på kort tid, og vores hund skal kunne sætte dæk, hoppe og springe, og på, hvad fanden ved jeg, på så kort tid som overhovedet muligt. Fordi det har vi jo inde i vores hoved, og det kunne vi godt tænke os. Men prøv at høre, individet her skal lige have lov at følge med i, at, hvordan skal det se ud? Uden at jeg skal, han er nervøs, han er hverken det ene eller det andet, bare nervøs, fordi han ikke har oplevet det før. Og det skal han altså have lov til. Så derfor sidder jeg, kan se, at han reagerer lige så snart, jeg holder op med at nulle ham. Fordi at det kan han godt lide, det er en tryghed for ham. Så kan han mærke, at jeg er der fysisk, så er jeg jo til stede hos ham, og det vil han gerne have. Nu ser jeg lige, nu kommer der tre mennesker gående herhen, der kommer lige om lidt, og dem ser han nu. Og det er egentlig, der bliver han ligesom, hvad var det? Lige så stille og roligt. Og så kan jeg se, så slipper jeg ham. Han kigger på et eller andet. Det er nogen, der står over ved en tøjbutik, som dem, der ejer butikken, eller dem, der er ansatte i hvert fald, der står og ruder med tøjet derhenne. Ikke? Sådan der. Det siger, han vil gerne have de her. Men han skal have lov at se det hele. Lige snart at ørerne kommer sådan lidt op. I kan se rigtig meget på ørerne, hvordan han har det. De kan være i tre positioner tilbage. Der er de sådan afdæmpende. Og så kan de være bare hænge ned, der slapper han af. Og så kan de være fremme, hvor han siger, hey, hvad sker der der? Ikke? Hvor er de nysgerrige? Og ja, han har 2 meter snor på. I kan se her. Nu lader jeg ham også gå ud. Det må han gerne. I min verden, han kommer tilbage, og så får han en godbid. Han går jo egentlig og rimelig afslappet med det, i det han går derhen. For han skal også have lov at snuse nu. Han er parat. Han viser selv, han er parat til at lige at gå ud og snuse. Og ja, og til alle de andre folk, der er derude i verden også. Det kan han også lige hilse på. Han kender jo også godt fotografen, så det er jo også trygt for ham at være derhen. Lad os se, om jeg kan kalde ham tilbage. Ja, så dreng. Ja, sådan der. Så stille og roligt, så giver jeg ham jo de her 2 meter, som der er i den her snor. Og det skal han selvfølgelig have lov til. Men jeg gør det i hans tempo, og det er det, der er væsentligt, og det er det, der er vigtigt. Ja. Og jeg hilser lige på en dame der. Ja, ja, en fin dreng, ikke? Vil du give ham en godbid? Jeg har en her. Det er super. Tak for det. Han hedder Herman. Herman? Ah. Mine svigerforældre, de har haft sådan nogle
bokser. Ja, det er en doggo do do, men men de kunne godt ligne bokser. Ja. Men det er sådan nogle. Ja, det ligner dem meget. Ja. En fransk pulmastif hedder de også. Ja, min svigerforældre, de havde to bokser. Ja, det er, men det er også en, det er en populær hund jo. Ja. Sådan, dreng. God dag. Som I kan se nu her, han havde det jo også lidt med mennesker om, hvordan hun ledes, men nu tilbød jeg jo lige hende, at det var, at hun kunne give ham en godbid, fordi så får han jo den der, hey, mennesker kan der altså komme en godbid ud af, så behøver jeg altså ikke være nervøs for dem. Og det er jo det første, og så kan man sige, ja, Henrik, nu er du i gang med at træne ham til, at hver gang der kommer et menneske, så skal han have en godbid for et menneske, og det er super uhøfligt. Ja, det har I fuldstændig ret i. Men jeg vil hellere have en hund, kommer hen, ja, der var en til. Vi skal se, om han også gider give dig en god bid, hva' skat? Der er ikke noget. Jo, det er der da. De er lige her. Ja, det er ikke mig, der har dem, dreng. Ja, sådan der. Sådan. Tak for det. God dag. Hvad skal han? Ja, sådan der, dreng. Ikke? Det var fint. Sådan der. Det, der ligger i det her, det er jo, at nu kom der lige en til forbi, og der kom lige nogle børn forbi, og vi skal bare have lært ham det her. Og tilbage til det der med, at Henrik, du lærer ham at være uhøflig. Ja, I har fuldstændig ret, det gør jeg. Men jeg vil hellere have, at det er, at han er uhøflig, end at han, altså til at starte med, fordi det kan jeg altid pille fra ham igen. Det er jo federe, at det er, at han ikke bliver nervøs for mennesker, men han egentlig bare siger, nå, de er der bare. Så det er altså den fase, man egentlig gør det i. Der var en lille barn, der blev sådan lidt forskrækket, fordi han kom gående hen. Ikke? Så kommer han tilbage. Det er fint, dreng. Ja, det var godt, dreng. Hvad var det? Hvad var det, skat? Og det her, det er altså det, vi bruger en halv time, tre kvarter, at det er, at han får lov at få, lov at smage det på den her måde. Og det er det, der er, det er det, der er læring for ham. Og det skal selvfølgelig bare gentages og gentages og gentages. Så husk det nu derude, hvordan I skal køre det der. Så tager vi den sådan, lige så stille og roligt frem. Så god dag til jer andre. Så arbejder jeg videre med ham. Og så dreng.